venter Dacoshisterne en overraskelse. En såkaldt Hunter-force, der har til opgave at tilfangetage specialenheder, ligger på lur og venter på dem. Og pludselig, da man lander, der sker der et baghold i det øjeblik, de stiger ud af helikopteren. Det er jo en Hunter-force, der går ind her og tilfangetager den. Giver dem hæt over hovedet, og vi fjerner folks sanser. Nyd jeres rygsække bagved jer. Ned på maven. Kom nu. Af med rygsækken.